Nu rejser vi afsted, vores rumskib flyver med. Gennem sol og regn, vi er Einsteins. Kom ombord, så følger vi et spor. Send os spørgsmålstegn. Vi er Einsteins, der er noget vi må gøre. Vi tæller ned. 5, 4, 3, 2, 1. Alle hen til rumskib, så er vi klar.